Jeg vil lige gennemgå den her virksomhed Nipnap. Jeg vil lige gennemgå den her virksomhed Nipnap. Jeg vil lige gennemgå det her, det er sådan lige hvad jeg kommer ind på, som er virksomhedsbeskrivelse, og så et teoretisk afsnit, og så forklarer de 3 kvalitetsdimensioner, og så går jeg ned og analyserer de 3 kvalitetsdimensioner, og så har jeg en diskussion omkring Nipnap. Her har jeg lige prøvet sådan at skitsere min virksomhedsbeskrivelse. Det er et andenpartsselskab, som blev stiftet i august i 2018 af Julie Bloch Lauritsen. Og der er fokus på det her med bæredygtig bambusbestik og chips til snacks. Og det er, produktet det er sådan nogle spisepenge, hvor man kan tage chips med i stedet for at få fedtede fingre. Og så har hun også, den her Julie, lavet en latte spoon og en snackball. Det er hendes nøgleprincip, det er det her med bæredygtighed. Og mål og vision, det er det her med, at hun gerne vil forbedre snackoplevelsen, hvor det skal være nemt, sjovt og trygt. Og så vil hun gerne ud af de her danske supermarkeder på sigt, så udvidet til Skandinavien og gerne også globalt. Hendes finansielle resultater, det er årets resultat i 2021, det var minus 31.000 kroner. Og så var der så en positiv stigning i 2022 på 8.000 kroner. Og så dykkede det igen i 2023 til 8.000 kroner, med 8.000 kroner igen. Og den har ikke nogen fysiske butikker, den her Nipnap. Det er kun online salg og på webshop, og det er jo så også nu kommet ud i Bilka. I Illum Bolighus og sådan nogle lidt forskellige butikker. Og målgruppen, jamen det er primært rettet mod børnefamilier og også sådan lidt unge voksne, og sådan privatforbrugere. Og markedet, jamen altså, de er jo begyndt at etablere sig i Bilka, ambitionerne, det er jo ligesom det her med at kan udvide markedet og komme ud på et større marked end bare Danmark. Og så er der nogle kritiske succesfaktorer, og det er det her med, at det er en snæver produktidé, det er så ikke en så bred målgruppe, man kan ramme. Derfor kan det så også være svært lidt at fange de her forbrugere. Og det her med at få opbygget et brand omkring Nipnap, fordi at produktsortimentet, det er bare ikke særlig stort. Så vil jeg gerne lige redegøre for vækstteori. Og vækstteori, det er ligesom den her langsigtede planlægning som ligesom skal sikre sig, at virksomheden vækster, og det ligesom går i opfyldelse. Og her kan man bruge nogle forskellige modeller og teorier til vækst. Og man kan blandt andet bruge Ansofs vækstmatrik, som hjælper virksomheder med at træffe beslutninger om, hvordan de ligesom gerne vil udvide deres forretning. Og vækst igennem intensivering, det går ligesom ud på, at man som virksomhed vælger en vækststrategi inden for sine nuværende rammer. Og det kan så blandt andet være markedspenetrering, produktudvikling og markedsudvikling, hvor man ligesom kan gå ind og kigge på, okay, hvor vi gerne vækste. Går det fint nok i Danmark, jamen vil jeg så gerne prøve at kigge på markedsudvikling og se, okay, vil det så give mening for mig at komme ud til for eksempel Skandinavien, eller måske endnu længere ud i USA, altså hvor vil jeg måske kunne vækste yderligere i andre lande, kunne man blandt andet kigge på. Så har vi de 3 kvalitetsdimensioner. Den funktionelle, det omhandler produktets egenskaber. Altså det der her med, hvad kan produktet, og hvad er det produktet er til brug for, og hvad skal det hjælpe med, eller hvad er dens funktion. Så er der den smagsmæssige kvalitet, det er det her med, jamen, hvordan ser det ud, hvad for nogle farver er der brugt, hvad for noget design har man valgt at anvende på det her produkt. Og så er den image kvalitet, og det er den her psykologiske kvalitet, og det handler ligesom om blandt andet det her med, jamen får jeg prestige, når jeg køber det her produkt, og når jeg bruger det her. Altså er der et image knyttet til det her produkt omkring det, altså er det noget folk gerne vil have, er det noget der er populært, noget der vækker nogle følelser i en, når man anvender det. Så vil jeg lige prøve at sætte Nipnap ind i de her 3 kvalitetsdimensioner. Den her funktionelle kvalitet, jamen det er jo det her med, produktet det er fremstillet af bambus, og det er bæredygtigt. Udover det, jamen så er det jo også helt lavpraktisk. Det produktet kan, det er, at det skal sørge for, at vi som forbrugere ikke får fedtede fingre, når vi sidder en fredag aften og sidder og spiser chips og skal se tv og måske også skal sidde og skrive på en computer.
Det løser den. Den smagsmæssige kvalitet, det er det her med designet. Og jeg vil sige, det er meget enkelt og stilrent design. Det er ikke sådan nogle farver, der skriger helt vildt pangfarver. Det er nogle farver, alle kan være med på. De er meget klassiske og rolige nuancer, som det er ikke sådan nogle helt vilde farver. Og så er der imagekvalitet, og det er det her med, at det er en innovativ virksomhed, som ligesom kan bidrage til den her kvalitet af Nipnap, fordi at de er de første, altså firmover inden for det her, som har lavet det her på stik og løst det her problem. Og så er det også bæredygtigt. Så er vi kommet til diskussionen, der kigger vi jo på 3 forskellige elementer, og det er markedsudvikling, sortimentudvikling og markedspenetrering. Og dem har jeg lige delt op i 3 forskellige, så dem tager jeg lige en af gangen. Vi har markedsudvikling, og en fordel for Nipnap, jamen det kunne være det her med, at de udvider til Skandinavien. Og det kunne de, fordi så kunne de jo få nye kunder, en bredere målgruppe af kunder, og skandinaviske mennesker, jamen de har jo høje indkomster, og det er en velstående befolkning. Så der er altså god mulighed for, altså det er også nogle mennesker, vi har her, der har penge på lommen til at betale for Nipnap. Og de har jo allerede haft succes i Bilka, hvor de ligesom er eksisterende i 11 af de største Bilka-butikker. Så det har jo vist, altså, at Nipnap, de kan godt, altså der er et marked for det her. Og derfor er det også en smart idé at så begynde at kigge på sine nabolande til at starte med, fordi at det nytter ikke noget at gå på det her marked i Kina, fordi at de har sikkert masse tilsvarende produkter, men hvis de har kunne komme ind i Bilka, og Bilka synes, at der er et marked for det her, jamen hvorfor skulle de så ikke også godt kunne komme til Sverige og sælge der? Men så har vi så også lige økonomien, vi skal kigge på. Og de har en likviditetsgrad på 482, hvilket egentlig er positivt. De er gode til at holde på den kortsigtede økonomi. Så har de en solidaritetsgrad på 79,83, hvilket også er fint. De har mulighed for at komme ud til udlandet, hvis det er det, de vil. Og så er der så den her afkastningsgrad på minus 6,6, hvilket vil sige, at jeg vil sige, at det er for risikabelt for Nipnap at udvide til udlandet lige nu, i hvert fald når afkastningsgraden ligger så lavt. Så til mange udvikling. Nipnap, de kan med fordel kigge på, at de måske skulle lave nogle tilføjelser til deres sortiment og måske udvide det. Det kunne blandt andet være, at man laver en skål, hvor der er en indbygget dipholder i, hvor man kan sidde og dyppe det i med sin Nipnap hen. Og det vil ligesom gøre det her med, at for det første holder det jo stadig fast i de her værdier, virksomheden har med, at de var startet med det her med, at man ikke vil have fedtede fingre. Men det kan ligesom også tilfredsstille andre end bare eksisterende kunder. Det kunne godt appellere til flere mennesker, og derved kan man komme ud til endnu flere mennesker. Og måske også differentiere sig lidt fra sine konkurrenter, fordi det er jo meget nemt at kopiere det her produkt, hvis det er det, man vil. Udover det, jamen, så er der jo også nogle potentielle risici, altså der er nogle ulemper ved det her. Vælger man at gå ud og producere nye produkter, jamen, så bliver man også bare nødt til at vide, at sælger det ikke, jamen, så mister du en masse penge, og så er det bare ærgerligt, at du har smidt så mange penge i et produkt, som du så mister penge på. Og de har en rigtig dårlig afkastningsgrad, hvilket også vil sige, jamen, det er risikabelt at gå ud og producere flere produkter, hvis det så ikke sælger. Så derfor bliver man også nødt til, som Nipnap, at være bevidst om der er et marked for eksempel en dipskål, før man går ud og smider penge i det. Så er vi kommet til markedspenetrering. Og hvordan får man Nipnap til at sikre, at der er øget salg på det nuværende marked? Det kan man blandt andet gøre ved at implementere nogle reklamer og lave nogle differentieringsstrategier for Nipnap. Hvis man nu vælger at lancere nogle reklamer, jamen så skaber det jo automatisk opmærksomhed, og det gør, at folk kan tænke, okay, det her det er et skide godt produkt, det vil jeg gerne have. Det giver også mulighed for, at man på en eller anden måde kan opbygge det her community omkring Nipnap, fordi at jamen, nu flere og flere, der har det her i sine køkkener, jamen, nu mere populært bliver det. Og det er en skide god idé at lancere reklamer og
have dem kørende på Instagram, når du sidder og scroller igennem stories. Fordi det er der, man bliver fanget. Jeg bliver selv fanget af en masse reklamer, der ligger og kører der på Instagram. Så det kunne man jo overveje, at man skulle måske gå ud og gøre lidt mere opmærksom på sig selv. Man kan også kigge på det her med at produktudvikle sig. Altså det her med at skabe en bredere målgruppe. Fordi det er et snævert produkt, Nipnap. Og hvis man udvider deres produktsortiment, jamen så ville der være en stor mulighed for, at man kunne få flere med på det her. Det handler jo også meget om vaner, det her med. Altså at få folk er da vant til at sidde dernede i tipsskålen og bare spise sådan her. Så det er jo også vaner, det her handler om. Så det handler egentlig også om det her med at forvente menneskers tanker på en eller anden måde. Så altså reklamer, det vil være en rigtig, rigtig god start, vil jeg sige, på Nipnap, hvis de gerne vil ud og få noget opmærksomhed omkring sig selv. Og det tror jeg har snakket nok om fordelene ved det her, men ulemperne, det er jo så også lidt det, jeg snakkede om i sidste slide, det her med, det koster penge. Og man satser altså, hvis man går ud og bruger penge på en reklame, jamen det er risikabelt, og du ved ikke, om du tjener penge ind på det, du har brugt, og så kan man gider heller ikke at stå i minus, så det er altså også et sats, man tager. Og der er jo den her usikkerhed om effektiviteten på det. Så det kan være en fordel at gå ud med nogle reklamer, men man skal bare også være bevidst om, at det koster penge, og det er ikke sikkert, at de penge bliver tjent ind igen.